Patricia-huset, der er et lærings- og udviklingssted for psykisk sårbare mennesker, har taget initiativ til at udgive bogen Tabu er også en bivirkning. Den rummer bidrag fra 12 sindslidende i form af personlige historier, digte og illustrationer. Udgivelsen blev fejret torsdag den 15. december med en reception i Musikhuset, hvor socialudvalgsformand Henrik Vallø i sin tale roste udgivelsen af bogen og de personlige og rørende historier, den rummer. Den her bog kan forhåbentlig gøre sit til, at langt flere tør sige det højt, hvis de bliver ramt af en sindslidelse. 12 mennesker har bidraget til den her bog. I bogen skriver Susanne for eksempel om, hvordan hun håndterer og har levet med panikangst, depressioner og social fobi. Og hun beskriver, hvilken virkning medicin, samtaler og terapi har haft på hende. Og hun har gjort sig de erfaringer, at hun både skal pleje sin krop, sin sjæl og sin tankegang for at have det godt. Forstander for Patricia-huset, Mia Thomsen, var glad og stolt af bogen. Det, at bogen er skrevet af lokale, gør bogen nærværende på en anden måde, end når jeg læser om kendte mennesker, der har oplevet smerte i eget liv. Vi spurgte Mie Thomsen, hvorfor Patricia-huset har udgivet bogen Tabu er også en bivirkning. Det har vi, fordi vi synes, det er rigtig vigtigt at give ord til dem, der egentlig har skoene på. Det vil sige, at dem, der ved, hvordan det er at have en sindslidelse eller være psykisk sårbar, vi synes, det er rigtig vigtigt, at det er dem, man hører det fra. Fordi der er så mange forestillinger om, hvad det vil sige at være psykisk syg eller psykisk sårbar, som slet ikke passer med virkeligheden. Altså den der fortælling om, at de er farlige, og man skal passe på, og de kan ikke tåle noget, den er så langt fra rigtig. Så jeg tænker, at den der mangfoldighed i at høre om, hvad det vil sige at være psykisk sårbar eller psykisk syg, er rigtig vigtigt at bringe frem. Hvem er det, I gerne vil have læser bogen? Det er både en bog til dine naboer, og det er en bog til fagfolk, og, altså både i socialpsykiatrien og i behandlingspsykiatrien, fordi det er meget lærerigt, at vi lytter til dem og hører, fordi mange gange kommer de ikke ordentligt til ord, så det er til alle. Så man kan bruge den til julegave til alle dem, man kender. Min solstråle er væk. Skyggerne forbliver og fornægter månens lys. Tro mig, når jeg fortæller om det, der bor i mit mørke sind. Tro mig, når blodet driver ned ad væggene. Når gulvet bryder i brand. Når der er orme og madikker i maden. Når ellers lukker jeg dig aldrig ind. Skyggerne er der hele tiden. De gemmer på hemmelighederne, som drømmene drukner i. Hvis du bare vil tro mig. Patricia Bandet bidrog til den gode stemning med kendte rockklassikere. Jeg troede inden, at jeg selv blev syg, at det rammer da naboen. Det rammer da i hvert fald ikke mig. Men jeg skal love for, at jeg tog fejl. For langt de fleste psykisk syge, så er der en vej ud af det hele. Og mange, de kan faktisk blive helt raske. Jeg er selv blevet helt rask. Jeg kom i 2008 ind på Patriciahuset. Og det tog mig så 5 måneder at være der. Så var jeg rask. Fuldstændig rask. Bogen, der har forord af Poul Nyrup Rasmussen og efterskrift af psykolog Henrik Risdorf, kan købes i Patriciahuset og på skriveforlaget.